Hej, velkommen til Allerød Discgolfklub. Jeg hedder Morten Halkær. Jeg er med i bestyrelsen i Allerød Discgolfklub. Jeg er her for at gennemgå vores bane. Vi har fået 9 huller permanent og 3 huller på kofolden, som er midlertidigt her hen over vinteren, indtil der til sommer engang kommer køer, og så bliver de pillet ned. Jeg har for at gå igennem de 12 huller. Jeg vil vise de gule tees og de røde tees på hver sted. Jeg vil spille den fra gul. Jeg var ude at spille i går. Der gik jeg den i -1, og jeg filmede. Lyden den var ikke god i går, så jeg prøver at lave den om, sådan at vi får med en ordentlig lyd på. Jeg står her ved hul 1. Gul tee, 75 meter. Kurven står deroppe. Den spilles typisk som et ligekast eller en lille flex. Man kan spille den som en forhånd, hejser uden om den der træ, der står midtvejs op på fairway. Gul tee her er 75 meter. Rød tee, der står lige der frem, er 53 meter. Som altid, når vi starter sådan en runde her, og vi er sådan rimelig frisk fra start, så 2 for tee. Det var faktisk okay. Ja, over i buskene, og her kan vi se en rød tee og busken deroppe foran. Ret derovre til højre vil man gerne udenom. Det er langt putt til at starte med, 14-15 meter. Ja. Og fra kurve 1, så skal vi lige heroppe bagved. Det er til af de nye. Hul 2. Og vi er kommet til hul 2. Det er det nye hul på banen. Det første af de nye huller. Det er 75 meter på gul. Lige ned står kurven. 55 meter fremme har vi en dobbelt mandag. Herovre, 53 meter til kurven, har vi rød tee. Spiller som hejser. Jeg viser den, når vi går hen. Helt lige dernede af. Ja, og de 2 gule tee er heroppe. Og her har vi den røde tee til gul tee til træeren. Rød tee her. Dobbelt mandag, og kurven står dernede. Så herfra er det mere et hejserkast. Ej, jo, kom. Vi er kommet til hul 3. Det er 84 meter. Vi har et mandatræ heroppe, vi skal venstre om, og så står kurven op til højre. Vi har rød tee hernede bagved fra 52 meter. Vi vil være turn. Filmer lige rød tee. Hul 3, 52 meter, og kurven står lige fremme, den spiller opad. Mærk tee går en lille smule opad, lidt tricky at kaste fra. Money. Vi er kommet til hul 4. Der er et mandatory her igen. Vi skal venstre om, så står kurven op bagved. Igen en turnover her fra gul tee, 84 meter. Rød tee står herover, og den går jeg lige hen til bagefter. 84 meter. Vi skal have en turnover ud. Og bemærk stien. Al asfalt på banen er OB. På og over. Så her ved rød tee på hul 4, og vi kan se, at kurven står lige fremme, 53 meter, spiller en lille smule op ad bakke. Inden jeg lige går videre, så vil jeg lige gå lidt tilbage på banen, for Lars, han er også en del af bestyrelsen, og han har gang i noget af det, som vi også laver. Men hæng på et øjeblik, så får I se. Der kommer en gruppe spillere hernede. Lars går forrest. Og jeg vil lige sige, hvad det er lige om et øjeblik. Jamen Lars, der står i den grå, han er også i bestyrelsen, og vi har events ude på banen, så man kan få lov til
at få en introduktion til discgolf, og så kaste derfra. Vi har noget på en lang bane, eller på en fodboldbane, hvor vi viser, hvordan man kaster, og så får de lov til at gå en runde. Mega godt kast. Ja, det gør vi også. Har du lyst til at prøve discgolf, så ræk ud til os. Vi har hjemmesiden, hvor der står alt om det. Og pris og det hele. Det er mega hyggeligt, mega populært. Yep. Lidt for nose op hernede fra, så den kommer herover til venstre. Vi vil gerne lægge lidt længere herover, men der er en fin linje. Ja. Vi er kommet til hul 5, 77 meter, lige frem. Rød tee, 47 meter, lige foran. Så det er bare et lige kast mod en stor busk i bund, og så må den gerne lige drifte en anelse til højre. Der er lav loft, low ceiling, så se om vi kan holde den lav. Den drifter. Kom hjem. Den blev lige kigget ud. Der var jeg heldig. Den var helt herinde, og så bliver den bare kigget herud. Det er helt, ja, fint. Yep, par godt. Vi er kommet til hul nummer 6. Også et af de nyere huller, dog ikke et helt nyt hul. Spiller 71 meter her fra gul, og vi skal derop og spiller lidt opad. Så måske en anelse længere. Der er meget lav ceiling, det er en tunnel, vi skal igennem. Rød tee er 50 meter lige der fremme. Ja, det var ikke dumt. Ja, jeg er tæt på at have haft sådan et i hvert fald sådan rimelig tæt kast på kurven på mange af dem, så det er helt fint. Jeg har besluttet mig for her over vinteren i øvrigt at kunne spille med putter midrange, så jeg har slet ikke noget hurtigt. Det smager ikke noget over 5 speed, og det er der jo nogen, der kan kaste rigtig langt. Ikke mig. Den vil jeg gerne have haft. Vi er kommet til hul 7, som er banens et af de korte huller her på 61 meter fra gul tee, hvor jeg står, 39 meter fra rød tee, der er derovre. Her fra gul tee er den en lille smule listig. Vi har et lige kast, eller sådan en flex imellem de to træer her. Man kan gå en hejser til højre om det strå, man kan kaste forhånd, man kan gå en kæmpe flex udover, men igen, vi spiller med meget lavt loft, low ceiling, så mit foretrukne er flexkastet igennem de to. Nogle gange kommer den ikke igennem. Det gjorde den her gang. Den er god. Kort. Nej! Den blev i par godt. Efter det meget heldige parpot, så går vi her rundt til venstre for kurven, og så skal vi herop, og så skal vi ind af den der låge, der står deroppe til højre, og så er vi inde på kofolden til de 3 huller, vi har derinde. Vi er kommet til det første hul herude på kofolden. Det er hul 7A. Det er en hejserlinje rundt her. Kurven står 60 meter derude. U-disk siger 55. Det er en teknisk problem, jeg har på U-disk i øjeblikket, men 60 meter. Rød tee står lige herovre. Derovre til højre, der er 39 meter. Det er et ret lige kast til kurven. Men 60 meter. Ja. Kort. Okay, den så kort ud. Den er selvfølgelig kort.
Den er selvfølgelig kort, men ikke så kort. Birdie. Hul 7B. 65 meter. Den står lige der. Der er nogle træer noget i vejen. Der er noget her. 65 meter. Og rød tee står herover til højre. Har 43 meter. Og sådan mere et bedre kast, kan man sige. Men det er rød tee. Er jo lette tee, og det er rigtig god bane for begyndere at starte på en rød tee. Her tee går meget, den går nedad, så man skal passe på at lave tilløb. Skal i hvert fald være opmærksom på det. Jeg har mange gange kommet til at løbe ned, og så har jeg bare kastet den op i luften. Der er en høj hejserlinje op her. Der er en god forhåndslinje. Lad os se, om ikke vi kan få en baghånd til at virke. Ja. Det er fint. Skal vi se, om jeg kan sætte et lidt længere pot her. Ja, fra 7A står herovre. 7B. Så går vi den her vej over. Vi kan se en kurv derovre på den anden side. Det er kurv 8, der står på den anden side af hegnet. 10-stederne står heroppe ved elhegnet, heromme bagved. Hul 7C. Det er det helt nye hul på banen. 73 meter. Kurven står op til venstre. Derfremme har vi rød tee, som er 50 meter til kurven. 50 meter til kurven fra den røde, 73 meter fra gul. Jeg plejer at gå en hejserlinje her til højre om træerne. Flexlinje her er også en idé. En venstrehåndsspiller kan gå en høj hejser derud, der kommer ned, og højrehåndsspiller en høj lang forhånd, der spiller ned. Vi har et elhegn herude. Det spiller selvfølgelig OB. Kom ind. Ja. Heroppe, og har vi hegn. Og den er her. Og den kommer kun lige ind. Uha. Hun er heroppe. Ja. Vi kalder det lidt for Halloween-hullet. En lille smule scary. Og der sidder ham deroppe. Og her fra 7C kan man gå ligesom tilbage og komme ud af den låge, som vi gik ind af. Man kan også gå herover. Vi får sat et par kasser op, så det er til at gå henover elhegnet. Man kan skrive henover, man passer lige på det. Jeg har lige skrevet henover. Der. Og så går man lige herhen, og så er der en lille sti op. Så kommer vi op her. Skal til rød tee, så kan man lige gå til højre og så til venstre. Vi skal til gul tee, så går vi til venstre. Vi har gået en lille 100 meters penge. Så er der en sti, der går ind her. Så kommer vi op til kurven til 9'eren, kan vi se. Velkommen til hul 8. Det er 81 meter. Spiller op bag ved buskene, bag ved gul tee på hul 9. Så vær lige opmærksom på spillere herude. Herude på højre hånd har vi asfaltstien. Den spiller selvfølgelig OB. Man kan jo gå den høje hejser udenom og prøve at komme ind. De der buske, der er her, kæmpe hæk, der står her, den er ikke god at komme udenom og gå ned i. Der er for stor risk for OB den vej. Men en hejser herhen, ret flad, op imod det birketræ, der står på højre hånd. 80 meter ude. Hejser ind. Rød tee spiller 55 meter, og den er lige ved siden af rød tee til hul 9. Over til højre har vi noget buskads, det vil vi ikke ind i. Den blev høj og dårlig. Ja, okay. Og gul tee står hernede bagved. Jeg kom herover og ligge bagved gul tee til 9'eren. De der buske vil vi helst ikke ind i. Der er træet, og vi kan se kurven heromme bagved, så det bliver noget hejser derfra ud. Ja,
Sidste hul. Hul 9. 90 meter lige frem. Dem med de rigtig lange arme. Der går en høj hejser ud over OB, ud over cykelstien og komme ned til kurven. Jeg skal egentlig bare se, om jeg kan komme et godt stykke derned lige. Rød tige står lige fremme. 60 meter der. Den blev kort. Den første forhånd for i dag. Dagens sidste pot. Ja, minus 1. Tak fordi I så med. Hvis I er nået så langt, så har I set min gennemgang af alle 12 huller på Ravnsholdsbordet. Jeg sidder her ved scenen ved hul 1. Det er her vi plejer at starte, og vi har flowrunder, vi har forårsturneringer, vi har efterårsturneringer. Vi har et klubmesterskab, som hvis man er medlem af klubben selvfølgelig kan være med i, og det er et tilløbsstykke, det er gode præmier, så der har man god chance for at få det meste af sit medlemskab hjem. Alle huller herude er par 3 huller. De gule, som I kan se, de er kæmpe lange, så man kan nå dem, og der er birdie chance på dem alle. De røde huller er korte, og der har vi en god mulighed for at få birdies på der. Kom ud og prøv vores bane.